Okay, jeg lige har haft ringet til min læge og snakket med hende i forhold til, hvordan jeg har det. I forhold til symptomer, isolation og alle de der ting der. Og i min sidste video, som var i tirsdags, der havde jeg ingen symptomer andet, end jeg kun var lidt sådan hostet meget, meget sjældent. Plus at jeg var lidt snottet stadigvæk. Jeg skulle lige sikre mig, så jeg ringede til dem og var sådan, hey, jeg har det sådan her i dag. Er det sådan muligt, at jeg må gå ud, eller er jeg, skal jeg stadigvæk holde mig isoleret? Og hun var sådan, det lyder altså til, at du er good to go, og du godt må komme ud. Jeg har fået et go til, at jeg må godt komme ud af isolation nu. Så godt. Det har været nogle lange dage her. Meget lange og ensformede dage, men nu har jeg fået lov til at komme ud. Og det glæder mig seriøst rigtig meget til. Så nu er at den sidste morgenmad, at jeg sidder og spiser her på hotellet værelset. Og så tror jeg, at jeg, eller så ved jeg, at jeg vil gå i bad. Og så vil jeg smutte herfra bagefter. Men jeg kan i hvert fald sige, at det har været skide fint at være her. Absolut. Absolut. Lad os spise noget morgenmad og komme i bad bagefter. Og så vil jeg opdatere efterfølgende. Skal jeg nok også lige fortælle jer, at der sker noget andet. At det lige kunne falde sammen med, at det bliver altså en mega god dag. De er mega gode, dem her. Og de skal jeg hænge op. Okay, I kunne høre, at alarmen den gik amok, så alle i hele bygningen blev sendt ud. Fordi at der blev sat en brandalarm til. Alle, der er isoleret, kommer så ud af bygningen og sådan, hvad foregår der? Vi får nemlig ikke noget at vide, om der er brand eller noget. Men det tog 7 minutter, så var vi inde igen. Jeg havde så dog glemt mit fucking kort, så jeg blev nødt til at spørge receptionisten om. Jeg har glemt mit kort op på værelset, fordi jeg er aldrig på hotel, så jeg tager aldrig mit kort ned. Det er jo dumt ting, men fuck det. Det var sådan lige hurtigt opdatering. Nu vil jeg i hvert fald gå i bad, og så pakke min ting bagefter. Så har jeg været i bad. Det var egentlig lidt meningen, at jeg skulle have et møde nu her, men det blev udskudt, fordi at der er, de har lidt travlt, dem jeg skal have møde. Så det var egentlig ok, fordi så kan jeg begynde at pakke og komme ud af det her hotel og alt her, fordi det, jeg er færdig nu. Ikke sådan, jeg kunne sagtens være her længere tid, men jeg er også bare sådan, nu vil jeg gerne videre. Nu vil jeg gerne have et liv. Resten af dagen ved jeg ikke, hvad jeg skal stå på. Ja, jeg kan også få de tænder. Nu skal jeg egentlig bare ringe ned til receptionen for lige at høre, hvad jeg skal gøre, når jeg er færdig med isolation. Velkommen til Hotel Cabin. Welcome to Hotel Cabin. Spændende at se, hvem der tager telefonen. Du er nu den første i køen. Tak for din tålmodighed. Selv tak. Hej Laura, du taler med Mikkel. Så er jeg ude om ikke så lang tid. Jeg skal bare lige vente til klokken, den er 1, fordi at de er i gang med at levere mad ude foran vores opgang. Det bliver så dejligt at komme ud. Jeg glæder mig så meget. Goodbye, vi er altid. Jeg bor på 7. sal, og man skal hele vejen ned med alle de her trapper her. Med en kæmpe kuffert. Det er lidt noget fedt. Oh my god, freedom. See all bitches in there. Vi er ude nu. Der opstod bare lige en situation, eller ikke en situation, men jeg oplever, der er lige gået 2 ud fra selve isolationshotellet. Og de har ikke nogen kuffert eller noget som helst med, så jeg er sådan lidt, de er bare taget ud for at gå en tur eller finde noget mad, eller hvad fanden de skal. Jeg synes virkelig, det er dårligt stil, hvis man går ud for det her hotelværelse, uden man er blevet erklæret rask, eller at man ikke er oven på sine dage af isolation. De gik med mundbind på over det hele, og går sådan meget tæt på folk. Et dumt par. Meget dumt her. De vil gerne ud og ødelægge resten af verden. Tada! Der er ikke rigtig noget at sige. I kan godt se, hvad der er sket. Så dejligt. Jeg tænker faktisk, at jeg vil tage alt mit sengetøj og vaske med det samme. Og så trænger jeg også bare til mit sengetøj.
Så jeg sætter den der vask over, og så tænker jeg faktisk, at bagefter, at jeg vil gå en tur. Jeg har brug for at komme ud og få noget frisk luft. Yahoo, yahoo. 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 Så er jeg sgu ude igen, hva'? Så er vi sgu fri. Så skal gaderne passe på. Ja, så skal gaderne kraftede passe på. Ja, fuld i fare, må jeg nu. Jeg skrider nu. Jeg har været ude at handle nu, og er lige kommet hjem, og nu sidder jeg her på alt mit vasketøj, som skal lægges på plads. Så det vil jeg faktisk gøre nu. Det er vildt rart at komme hjem og bare kunne vaske alt sit tøj og hænge det op. Og så det, man ikke lige har noget at hænge på plads, det kan man bare lige tage og lægge på plads og hænge op. Det er sgu meget rart, og vildt rart også lige sådan, når nu man har været isoleret, at man kunne tage alt det tøj, som man har haft på, plus en sengetøj, inden man blev isoleret, eller da man lige var isoleret i 2 dage herhjemme, at det også blev vasket, så det er sindssygt rart. Og jeg fik også lige set Astrid og Lis fra uddannelsen. Det var så dejligt lige at se dem. Nu har jeg ikke set dem i en halvanden uge. Jo, Lis har jeg ikke set i en halvanden uge. Astrid nåede jeg lige at se, og heldigvis er hun ikke blevet smittet. Så det er sgu meget rart, at vi lige nåede at se hinanden. Meget, meget, meget kort. Men det var også, fordi vi skulle ud og hente noget på uddannelsen. Vi skal i løbet af vores ferie nemlig huske at holde vores krop ved lige, så vi skulle lige ud og hente de ting, vi plejer at varme op med og de ting. Så det var derfor, vi lige mødtes og lige så hinanden meget hurtigt, så vi tog lige en kop kakao bagefter. Og det var egentlig bare det, og det var udendørs. Men der er jo heller ikke noget, der er forkert i det her, så ikke mere snak. Jeg vender tilbage lige om 2 eller om noget tid. Okay, jeg hader virkelig meget det her lys. Jeg skal finde en anden lampe end den der. Den er virkelig irriterende. Den gør hele mit værelse god. Det gider jeg ikke. Jeg gider det ikke. Det her, det er de ting, vi bruger, når vi er på uddannelsen. Så det var lige de ting, jeg fik med hjem. Så har jeg hentet en pakke, som er til mit negle. Der er så mange, der har spurgt mig, eller der er nogen, der skriver til mig nu, hvor jeg er begyndt at lave de der negle der. Så nu begynder folk at spørge, hvilke farver jeg har, og derfor så har jeg anskaffet mig en ting til det. Jesus Christ. De her, som er... Okay, man kan ikke så godt se det, men der er sådan en ring her, hvor at der er nogle falske negle her på, hvor du så kan tage lak på, så folk kan se, hvad det er for nogle farver, du har. Så det var meget rart. Så kan jeg i hvert fald lave det, eller det skal jeg lave en af dagene, så jeg lige kan få lakeret de farver, jeg har, så folk kan se meget nemmere, hvad for nogle jeg har. Luksus. Men nu tænker jeg, at nu har jeg været rimelig nok i gang og har, ja, haft min krop på spil. Ikke på spil. Har lavet en masse ting. Alt mit basketøj er væk. Men jeg tænker, jeg vil slå mig ned. I min seng. Det er det, der skal ske nu. Kedelig video. Der er så mange sjove de der TikToks, hvor de synger den der sang der, men der er også bare nogle, der er røvkedelige. Klokken den er 9:20. Jeg vil faktisk ikke gøre andet, end at jeg snart skal hænge den sidste vask og op over noget. Og så vil jeg faktisk gå i seng bagefter. Men inden det, så tænker jeg også, at hvis nu er jeg rigtig god, så kan jeg lige nå at redigere lidt af den her blog her. Så jeg cutter den for nu, og så vil jeg faktisk starte på redigering, inden at jeg hænger vasketøj op og går i seng. Lad os sige det sådan. Det her, det var jo sidste video fra selve det her corona. Jeg er ude, jeg har det godt, og nu kører jeg en almindelig hverdag, så nu håber jeg ikke, at jeg bliver smittet med corona igen. Og hvis det er, at jeg bliver smittet, så håber jeg, at det er om 100 mange lange
år. Men tak fordi I gad os med. Vi ses i min næste video. Hej ja.